Stop. Vent lige lidt. Jeg vil fortælle dig noget, du ikke ved. De fleste kender mig nok som den, der har mange bolde i luften. Men hvad I nok ikke ved, det er, at da jeg var ung, drømte jeg om at blive falkredder. Men jeg havde hverken modet, selvtilliden eller selvindsigten til at gå den vej. Min mor lå på sygehuset sammen med en møbelfabrikant, som manglede en kontorelev, og på den måde havnede jeg på kontoret. Senere kom jeg i pengeinstitut, hvor jeg var i 42 år, og modtog dronningens belønningsmedalje. Jeg begyndte tidligt at interessere mig for den alternative verden, og det fyldte det meste af min fritid ved siden af arbejdet. Så jeg lærte og praktiserede forskellige terapiformer. En dag sad jeg i toget sammen med en dame, som fortalte mig om denne her teknik, som hun praktiserede, hvor folk rejste langt for at komme til behandling hos hende. Og det var en meget blid teknik, som støttede kroppen i at hele indfra. Jeg synes, det lød så spændende og nemt, og jeg tænkte, det var lige noget for mig. Så jeg meldte mig til kurset uden at have modtaget en behandling. Min første behandling, som bestod af 4 punkter på ryggen, der begyndte det at summe og prikke og stikke ned i mit haleben. Og pludselig kom jeg i tanker om et gammelt fald, jeg havde haft på halebenet, som ingen har kunne gøre noget ved. Jeg havde bare lært og accepteret smerterne. Det summede og prikkede i 2 dage, og whoopty, så var smerten væk. Jeg følte mig som verdens heldigste og tænkte, det er da den behandlingsform, jeg vil tilbyde mine klienter. Det var dog nemt, at kroppen selv kunne finde ud af, hvor smerten var. Så jeg tog uddannelsen som forløb over 8 måneder, og det er den billigste og bedste uddannelse, jeg nogensinde har taget. Jeg lærte teknikker til hele kroppen for både akutte og kroniske tilstande. Og jeg begyndte at øve mig i toget allerede på vejen hjem fra kurset, som var i København dengang. Samtidig så oplevede jeg også, at både min krop og min psyke ændrede sig. Jeg følte mig mere glad, fri og fik modet til at udleve min essens og gøre ting, som jeg aldrig har turt at gøre før. Og jeg bekymrede mig ikke om, hvad andre mente om det, jeg gjorde. Det er derfor, jeg gør det, jeg gør i dag. Altså at jeg tilbyder dig at lære en teknik, som du også kan bruge til at lave smertelindring og skabe mere balance og frihed for dine klienter. Tak fordi du lyttede med. Hej.